Hej, nu skal jeg vise jer, hvordan man opretter en gruppe. Når man kommer ind på Go for Cross dashboard, som er ens egen personlige startside, så har man to muligheder for at kunne vælge at oprette en gruppe. Man kan enten vælge ved at klikke på plusset heroppe i højre hjørne, eller klikke på grupper hernede i venstre menu. Hvis jeg klikker på grupperne i venstre menu, så kan I se, at der er altså de grupper, jeg har. Men hernede kan jeg også oprette en gruppe, og jeg kan også tilslutte mig med en gruppe med en kode. I det her tilfælde vil jeg klikke på Opret gruppe. Det første, man skal gøre, det er, at man skal give gruppen et navn. I det her tilfælde kalder vi den gruppe 2024. I skal også vælge, hvilket køn gruppen bruger normalt, det vil sige, om det er en herregruppe eller en damegruppe, eller om det er en blandet gruppe. Her i det her tilfælde er det en mandegruppe. Vi skal også vælge, hvilket land gruppen tilhører. I det her tilfælde er det selvfølgelig Danmark, og hvilken klub, som er gruppens hjemmeklub. Når alt det der er gjort, kan man bare klikke på opret, og når man har gjort det, jamen så er gruppen oprettet.